Tiden iler. Jeg vågner og ser, det er en lys morgen. Klokken er 5, det er stadig meget tidligt. Med kroppen svimler søvn. Jeg vender mig og prøver at sove videre. Men noget i mig nægter. Øjnene hårdt presset i. Jeg pakker dynerne tættere. Vådt græs stiger op mellem tæerne. Noget griber om min ankel. Her står jeg i min barnlige natkjole. Fodsålerne synker lidt ned i den sumpede jord. Himlen trækker sammen til et uvejr. Mørkt, grønt og gråt. Der er udsigt over marklandskaber. Og blæsten slår imod mig, tvinger hård kjole bagud. Rummet hvidt og skarpt. Ud af mit vindue, der sidder. På trappen står mine venner og taler og bevæger sig, men jeg hører ikke, hvad de siger. Jeg ser dem som farver og lys. I minutter med intensivt blegt vejr. 5A sætter fra, pusherne handler med unge kvinder. Gennem gulvet stiger en dansebas op, måske den har gjort det længe. Men jeg står stivnet og er stille. Det strømmer fra fødderne ud i årene. Byen løber med et rødt raseri. Byen pisker under jordskorpen, det suser hårdt i ørerne. Hvorfor er den så gal, er der noget, der visker? Hvorfor skal den straffe ulykke med ulykke? Alt avler sig selv i anden potens, som tempo og penge og skyld og succes. Der skæres med et hissigt lys, jeg må se den anden vej. Et fravær vokser i mit fravær. Jeg stiger ind i væggen. Jeg træder ud og står ved siden af mig selv. Jeg kan kigge frem for mig i 100 timer, og jeg ved næsten ikke, hvad jeg ser. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Så ser jeg har rejst mig op, står og skræller gulerødder. Den eneste fremdrift er her. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Bare ligge stille og tage imod. Finde sig selv ved håndvasken med gulerødderne, og så pludselig vende sig og gå. Jeg ved ikke, hvor jeg er, men det er ikke her. I en helt anden langsommere tid. Jeg er længere væk endnu. Jeg kan ikke komme ind i kroppen. Er uskarp og ude af fokus. Som at mangle briller og så tage dem på, så ville krop og bevidsthed falde sammen igen. Det er sådan her. Jeg er ikke fikseret. Jeg ligger helt stille og lader volden komme over mig. Døgnet er delt op i intervaller af ganske små hastighedsforskelle. Jeg sover, jeg er vågen. Jeg kender næsten ikke grænser længere. Jeg kender en summende mellemtilstand. Billederne, der overmander mig, er mere og mere groteske. Alt kommer fra mig selv. Nu bliver jeg ikke længere distraheret. Og det begynder at ske, og det var mørkt. Jeg havde adrenalin i hele kroppen. Det var blevet afgjort, at jeg skulle aflives, og nu lå jeg forpuppet på et dæk på et skib. Kolde bølger slår mig i ansigtet. Jeg er sendt ud mod deres offerplads. Men jeg er ikke noget typisk offer. Der er bare ikke brug for mig længere. Jeg vedrører ingen. Lanet jeg er svøbt i er drivende vådt. Mit kranie knuses mod dækket. Så når jeg ikke engang frem, før det sker. Her genopstår jeg i min 19-årige krop. Vender tilbage til et billede. Jeg er ung og stærk i en skovsø. En lysning i grandet. Solen, der bager. Den første elsker og den udstrakte krop. Det var en jublende sommer. I ulovlige shorts. Små prikker i huden, når han lægger mig ned i skovbunden. Og aldrig var jeg så nøgen, sank i et med den jord under granerne. Og der er stille. Så lyder der et Maria i menneskenes ører. Nu åbner jeg øjnene langsomt. Det her rum er smalt og hvidt og koldt. Højt til loftet, kalkede vægge. Kalkflager, der falder. En lille samling på gulvet, som om nogen havde pillet med sin finger i en fordybning. Og jeg er træt, og jeg vil sove. Så udgår en befaling fra min krybdyrhjerne. Must find food. Must find future husband. Optændte drifter ældre end menneskeslægten styrer jeg mod døren. Og jeg går ud som en søvngænger, og jeg stiller mig og glor foran 7-Eleven, og jeg spiser en croissant. Så vælter mennesker ud af bussen og går ind i mig fra alle sider. Jeg træder baglæns ind til muren. Solen skærer i øjnene. En mand i den fødedygtige alder krydser vejen. Jeg smiler, og han kigger væk.
Jeg smiler til en lille dreng, der er på vej i skole. Han svarer med et hej. Så vil jeg græde. Det foresvæver mig, blafrende, så lysende klart. Jeg opstår i mønstre af jagt og flugt, og det må skrives ned, før ordene forsvinder. Her finder jeg en ro. Nu siver det igen, en stemning glider væk. Jeg kan ikke holde fast, og heller aldrig fastholdes. Jeg er centrum af labyrint. Der er blod i de knitrende laner. Ophævet i en dunkende smerte, så ligger jeg stille, helt hvid indeni imens. 2 sprækker lys, det er morgen. Med lyde fra trafikken. Den sidder ud i byen bag dagens lyse forhæng, og jeg er unormalt lavmældt. Mit ben tydeligt såret. Jeg faldt i et slag ned ad trappen. Jeg kom med møje og besvær hjem. Nej, jeg husker ikke turen andet end et barns replik i bussen. Ikke hvad den var, men at den var der. Et lille rundt hoved, og jeg kom op ad trappen med mit ophovnede ben. Nu ligger jeg her og kan ikke dø. Nu ligger jeg langt hinsides humør. Og indser, at nu er jeg rejsende på et ben. Jeg føres gennem andre rum og skal ikke være bange. Stuen flader ud i en summen. Og der var jagt i de tidlige morgener. Det blege sollys over Sydsjællands horisonter, der var fladt og mørkt grønne træer. Med måger over skrænten, med geværet mod min skulder, et stød gennem kroppen, der faldt den. Jeg er mange år for sen og for meget kvinde. Jeg ville så gerne. Send min gode hund afsted efter byttet. I de her tider kan jeg ikke lægge drømmene bag mig. Jeg husker engang overgangene var skarpere. Søvnen blev liggende på puden, når jeg rejste mig. Sådan er det ikke længere. Sådan er det ikke længere. Jeg bevæger mig rundt i en konstant forsinkelse, ude af stand til at virre mig vågen. Kald mig op til død. Jeg husker svagt at have udrettet noget i en anden alder. En fjern viden i hænderne, sådan skæres kødet, og det deler sig. Det svulmer op i 2. Sådan tvinges malm. Og det var sådan her det var. Af de mulige jernaldre foretræk jeg den tidligste. Vikkel mig i uldne klæder, iklæd mig et stammeliv. Her kommer jeg farende uden navn og med et ansigt, I aldrig får at se. Uden tanke mod de ukendte fronter. In a rage, in a glory, en lykkelig panik raser i mit bryst. Jeg stænger alle bærdyr, jeg krydser på min vej. Senere hviler jeg lidt på et leje af græs. Det er en sød lugt, det er tørt. Det er sommer, solen er højst på himlen. Vand risler, fugle, en brise rører mine skuldre. Her tætner jeg skindet. Så varm i lyset. Tanker mister form og kilder mildt bag øjnene, indtil de med et flyder over, vælger ud af hulerne. Jeg render tyndt og varmt. Simmer over store flader, strækkes ud og synker ned i arealerne. Samles igen til lyden af en puslen. Havblot nu, jeg må have været længe væk. Nogen flækker æren, nogen flår en hare. Det næsten sorte blod farver jorden mørkere. Et lille barn med en kæp, og jeg er lang og strakt og stærk, strækker fødderne mod bålet. Stiger ind i gammel ild, hvor fedtet sprutter, når det falder fra dyret. Varme og spændthed i huden, mens en kold vind sniger sig ind på ryggen. Nogen hyler. Jeg vender mig på ryggen, stiger op i himlen. I aften er vi rolige, og natten ligger klar. I morgen skal vi videre. Jeg stryger over mine læber og kindben og næseryg med lange, kolde fingre. Hård latter. Tør sol. Pistolerne trækkes, det ender i duel. Hvis ikke vi lader det fare. Apo der fremmed møde. Sådan står der i en drøm, men jeg ved ikke, hvem du er. Og hvor gammel er du? Søvnen er vertikal, så jeg synker. Apot Monkey Boy and the Blackfeet Mystery, det er dem, der er på scenen i et ungdomsliv. Han står i den stjålne kopperjakke som en stjerne. Musikken er høj. Jeg svejer med armene over hovedet og bare fødder mod sandjorden. Der er ild i olietønder og... Det er sommer i nat.
Jeg drikker af flasken og ryger, stiger mod Apud, han 18. Langt sort hår og hans tabte kultur, de råber mod himlen. De griner. Det er billederne, der bestemmer. Apuds travle hænder gør. De slanke hænder med skidt langs neglekanterne. Han trækker mine hofter tæt ind til sine, griber i det hvide kjolestof. Jeg viner, Apud, jeg er alt for rig til dig. For rig og alt for velopdragen i den stive krinoline. Men han stod bøjet over troet, vandet løb fra hagen. Han slog ryggen bagover, og håret tegnede en bue i luften. Dråberne sprang og fangede lyset. Apud i modlys med sved ned ad halsen. Med et drengesmil midt i det brune ansigt. Den er snavset, den bluse. Du snød næsen. Du grinede og viftede med hænderne. Den aften tog vi hesten. Jeg hvilede hovedet mod din ryg. Apud stjal sheriffens datter. Vi galopperede over åbne sletter. Det er tusmørke nu. Din milde lugt af sved og tobak, og hjertet slår mod ryggen. Elskede, hvad bliver der af os? Den aften forlod jeg alt, hvad jeg kendte. For Apud, kun for dig. Min far, der sætter mig så højt. Man offrer andres lykke for sin. Ikke længere noget at leve alene. Ikke den kedsommelige holden hus. Apud, jeg skal aldrig vaske gulve. Jeg skal stole på solens angivelser og leve fra hånden til munden. Vi får et midlertidigt liv. Må jeg kalde dig en taimistiske mester, selvom du synes, det er lidt plat med alt det sprog, jeg kaster af. Du lærer mig ting, jeg altid har drømt om. At skyde med bue og pil for eksempel. Du er bue, jeg er pil. Så suser jeg gennem luften på din mindste befaling og borer mig ind i bisonens kranie. Absolut. Hurtigt som det rasende daggry. Nu ligger vi i snavset og sover. Mandens arm nonchalant over kvinden. Det er underligt at tænke på, men selvom vi er lykkelige, skal vi stadigvæk sove. Jeg bliver til under Apuds hænder. Mine stærke lår og bare fødder i den støvende sandjord. Rense afgrøder på en varm plet, mens brysterne vokser i solen. De skyder frem og giver mig strækmærker. Tindkros, øl, et lille instrument. Se ned af dig selv og opdag, at du er meget, meget stærk. Den varme luft diger, og langt væk fra den anden side af horisonten, høres de galopperende bisoner. Jeg kigger op i himlen. Så er mændene på vej hjem. Og huden brænder i midtersiden, våde hænder tager mine skuldre. Apud, visker jeg, og læner mig baglæns imod ham. To tydelige lydspor i mit hoved, der kæmper om opmærksomheden. Derunder 2-3 andre som en mumlen. Altid mellem stationer. Noget dikterer, nu skal jeg rejse mig. Nogen skal elske mig. Men jeg er magtesløs og ensom. Uden del i eftertiden. En hest kastede mig af, og jeg rejser mig ikke. Nu vil jeg bare ligge stille og alene. Vil være 8 gange ortodoks. Med mit ansigt i voks og de samlede hænder. Helt hvid indeni, det er morgen. Forfra igen, det er den tidlige morgen. Jeg drømmer om elskede hænder. Jeg drømmer, det er fødselsdag. Der er en himmel, vi blev født under. Jeg blev født i maj. Og bare hvis. Han kommer her forbi og tager mig med i skoven. Jeg køber ham et stykke kage. Bare det må være koldt nok til den blå uldfrakke, men varmt nok til at sidde i solen. Hvis nu vi kunne sidde og snakke lidt om kunst og det, han har lavet siden sidst. Det ville jeg så gerne. Der er ting, jeg må fortælle. Måske vi kunne sidde på en træstup og spise kagen fra den sparke. Jeg tror, jeg griner højt af noget, som han siger. Og i hans hår er lyset. Det er ikke særlig koldt. Alligevel, han holder om min skulder. Alt det, vi har forladt. Vi tog toget ud af byen. Vi slap ud af handelslivets krogede logikker. Ikke flere taxaer. Han skal aldrig bare vende sig og gå. I dag er det min fødselsdag. Tillykke. Mens vi sidder her, og det bliver mørkt. Jeg så årene forsvinde. Der er en struktur, jeg ikke orker grave frem. Jeg tror, at alt væsentligt findes i fortiden. Næste morgen virker som en søndag. Og jeg virker oplagt. Daser og oser. Et smil på mine læber. Hvorfor ikke trække dynen over hovedet? I den her seng, der er masser af plads. Det er min krop, den er stor.
Hovedet tomt og fødderne varme og store. Ha, se engang. De klodsede knæ. Jeg bobler. Stor lykke i strakte ben. Ære være mit minde. Jeg køber en juice og skruer over kirkegården, om ikke jeg kan være i verden i dag. I hver skridt jeg tager, kan jeg mærke det næste. Og sidder på en sten og synger, bare dagen den må være evig. Jeg sidder her og synger. Jeg længes ikke længere. Misunder og misundes ikke. Som solen varmer skinnet her. Helt hvid indeni. Det er sommer.